Tak for det. Det med amerikanerne, det kommer jeg til lige om lidt. Jeg vil gerne begynde et andet sted. I januar måned, der fik jeg nemlig en mail fra en af mine venner. Hendes far er 85. Han er svært hjertesyg, men han er mentalt skarp. Og han havde spurgt, hvordan sikrer jeg mig, at der ikke er nogen, der prøver at genopleve mig, hvis jeg nu får hjertestop? Det spørgsmål sendte de videre til mig. Og jeg må svare tilbage, at hvis han færdes alene i det offentlige rum, så kan han ikke sikre sig. Men at jeg vil anbefale, at han gik til sin egen læge og fik udfærdiget et dokument med lægeunderskrift på, at han ikke ønskede genoplivning, hvis han fik hjertestop. For så havde hans familie i hvert fald rygdækning for at lade være med at sætte et genoplivningsforsøg i gang. Og det ville også være en rigtig god dokumentation for hans ønsker at tage med, hvis han nu skulle blive indlagt, og han ikke selv var i stand til at sige noget. Hvordan det gik med ham, det kommer jeg tilbage til lige til sidst. Når vi snakker om behandling i den sidste tid, så er der jo mange aspekter i det. Blandt andet om vi prioriterer ressourcerne rigtigt i vores sundhedsvæsen. Men for mig at se, så tænker jeg, et rigtig godt sted at begynde, det er, at vi i hvert fald sikrer, at vi ikke yder genoplivende og livsforlængende behandling til patienter og borgere, som ikke selv ønsker det. Og måden at sikre det på, jamen det er selvfølgelig først og fremmest at spørge dem ad. Vi kan ikke gætte, hvad den enkelte har livskvalitet, oplever som livskvalitet og har ønsker. Men det kræver også, at vi sikrer, at de har et reelt valg at tage en stilling ud fra, at de simpelthen ved nok i forhold til det. Og jeg tænker, hvis man som cancerpatient og er nået dertil, at man ikke kan få livreddende behandling længere, men at man så får et tilbud om nu kan du få en fjerde kemoterapi, eller du kan komme med i et eller andet eksperimentelt projekt, men man ikke får den tredje mulighed, at vi kan også lade være med det her, og der er en række palliative muligheder, og vi lader ikke i stikken. Hvis ikke man får den viden, har den viden, jamen så er det vel mindre sandsynligt, at man vælger den del. Og når vi snakker om genoplivningsforsøg og hele debatten om hjertestartere, så var der for nylig en artikel i vores lokale ugeavis, hvor der stod, at hvis nu man fik hjertestop, og der ikke var en hjertestarter i nærheden, jamen så var der 10% chance for overlevelse. Men hvis der nu var en hjertestarter i nærheden, og man brugte den, så var der 70% chance for overlevelse. Og der stod ikke en lyd om, at det her, det var, hvis nu man havde en stødbar rytme, men hvis man får hjertestop, fordi kroppen er slidt på grund af alder og sygdom, jamen så virker den stort set ikke. Og den viden er man jo nødt til at have for at kunne tage stilling. Jeg tænker, der er meget, vi ikke skal lære det amerikanske sundhedsvæsen. Men der er bestemt noget, vi kan lade os inspirere af. Bruno Melgaards The Conversation Project, som heldigvis bliver taget op herhjemme. Og så har de også noget andet, som for mig i hvert fald er inspireringsværdigt. Og det er et dokument, som de kalder en POLST. Physician Orders for Life-Sustaining Treatment. Vores livstestamenter herhjemme, det kan alle udfylde, hvis man er 18 år og derover, hvis man er syg eller rask. Det her dokument, det bruger de kun til de patienter og borgere, som er så alvorligt syge, at man tænker, at vi vil ikke blive overrasket, hvis de dør inden for 6-12 måneder. Billedet her er for Oregon, I kan nok næsten ikke se det, men her er dokumentet pink. I andre stater så er den neongrøn eller gul, men den har altid en meget markant farve, så det er nemt genkendeligt, og sådan at det ikke så nemt bliver væk i andre papirer. Og man bruger dokumentet til ligesom at sætte sig ned den behandlingsansvarlige læge, patienten, eventuelt pårørende, og snakke om, jamen når nu din tilstand forværres, fordi det er jo alvorligt syge patienter, vi snakker om, hvad vil du så gerne? Og de fleste stater, der er de her tre sådan hovedspørgsmål. Vil du gerne få psykisk genoplevet, hvis du får hjertestop? Ønsker du helt eller delvis behandling, eller kun palliation? Og delvis behandling kunne for eksempel være, jamen hvis jeg får en lungebetændelse, vil jeg godt indlægges antibiotikabehandling, men jeg vil ikke respiratorbehandles. Og så i hvert fald i staten Oregon er der også et spørgsmål om ernæring. Det her dokument er udviklet i staten Oregon, og det første eksemplar, den første udgave, kom i gang i 95. Siden da er der en række stater, som har overtaget ideen, og der er en række andre, som er i gang med at udvikle deres egen model. Og der ligger også efterhånden en række studier på det. Blandt andet så kom der et i 2014 fra Oregon, naturligt nok, det er dem, der har størst erfaring med det, har haft det i længst tid. Der har været, man er inde og kigge på alle de personer, der døde i staten Oregon i 2010 og 2011. Det var 58.000, fraset dem, der døde af selvmord, af mord og så af ulykker. Og der havde man så været inde til op, hvor mange af dem havde udfyldt et POLST-dokument. Det var det faktisk 31%, der havde. Og det er lidt til sammenligning, altså hjemme der er der 2% cirka af befolkningen, som har udfyldt et livstestamente. Så fra slutningen af 2009, at man begyndte at registrere POLST-dokumentet på samme måde, som vi registrerer vores livstestamente. Det vil sige, at man kan gå ind og se, hvad er det så folk har valgt. Og af de her 31%, der var der så 66%, som har valgt, at de kun ville have palliativ behandling. 27% ønskede begrænset behandling, og 6% ønskede fuld behandling. Og så fulgte man dem, og så man, jamen, hvor døde de så henne. Og af dem, der ønskede palliativ behandling, der var der 6%, der døde på hospital. Af dem, der ønskede begrænset behandling, der var det 27%, 22%.
Og af dem, der ønskede fuld behandling, var det 44%, der døde på hospital. Og så har man også, man kan sige, de 69%, som ikke havde POLS dokument, jamen der var der 34% af dem, der døde på et hospital. Jeg tænker, at det her studie, det viser i hvert fald, at man har været i stand til at gøre POLS dokumentet bredt udbredt, altså der er mange, der har vidst, om det er kendt til det. 2/3 ønskede kun palliativ behandling. Men der er også den lille gruppe, de 6%, som ønsker al den behandling, kan få tilbudt. Og det er jo lige så vigtigt at få identificeret deres ønsker. Og endelig så tyder det på, at den her viden, man har haft om deres ønsker, har været med til også at opfylde deres ønsker for den sidste tid, altså også, hvor de endte med at dø henne. For mig at se, så er der forskellige fordele ved den her model. For det første så er den målrettet de patienter og borgere, hvor det er relevant at snakke om den sidste tid. Grundlæggende så tror jeg ikke, at når man er sund, at så kan man udtale sig om, hvad man egentlig gerne vil, den dag, hvor man måske bliver alvorligt syg. Så kan det være en hjælp til at få påbegyndt den her samtale, som nogen synes er svær, men som bør være udfordrende. Så kan det være en hjælp også til at få belyst de palliative muligheder, så man har den her viden om alle de muligheder, der er, inden man tager stilling. Så er det et juridisk dokument, fordi det er underskrevet af en læge. Og så kan det måske også være med til at undgå, at beslutninger bliver overset. Det sker jo desværre nogle gange, at det er taget den her snak med patienten. Det er skrevet i journalen, men i en akutte situation, det personale står, det ved det ikke. Og så er det, man går i gang med et genoplevelsesforsøg direkte imod patientens ønske. Og det er jo selvfølgelig fuldstændig ikke i orden. Kan man bruge sådan en model i Danmark? Det kræver selvfølgelig en juridisk afklaring. Det kræver også en kulturel tilpasning. Der er altså forskel mellem USA og Danmark. Men ja, det tror jeg på, at den kan. Så sammen med Hans-Henrik Bylov, så sidder jeg for tiden og skriver på en protokol til et projekt, hvor vi gerne vil prøve at lave en dansk udgave af det her, og så teste den af, både pilottest og også lidt mere i storskala teste, både på stamafdelinger, hjemmeplejen og på plejehjem. Så hvis der er nogen af jer, der sidder og tænker, at det lyder spændende, det kunne vi måske også tænke os at være en del af, så send mig ind i en mail og kom og snak med mig i en af pauserne. Men der går nok lidt tid, inden vi er i gang til at komme i gang med det. Og så lige til sidst, hvordan gik det så med min venindes far? Han gik til sin læge, som bakkede ham fuldstændig op. Så nu er han udstyret med et lægeunderskrevet dokument, hvor der står sådan her. Overnævnt er patient i praksis og kendt af undertegnet. Han er fuldt stabil, har kendt overforkalkningssygdom i hjertet og dårlig hjertepumpefunktion. Han ønsker ikke genoplevelse ved hjertestop. Og et tilsvarende dokument har hans egen læge sendt til hjemmeplejen, og så har han desuden også udfyldt et livstestamente, så han forhåbentlig er så godt dækket ind, som han kan. Så vi behøver jo ikke at vente på, at der kommer en dansk polsmodel på et eller andet tidspunkt. Men havde vi nu haft det, så har han for det første selv sandsynligvis vidst, hvad han kunne gøre for at sikre sig. Det har været nemmere for den praktiserende læge, for i stedet for, at hun skulle sidde og udfærdige dokument, så kunne hun have sat nogle krydser og så sat en underskrift. Og så havde dokumentet også været nemmere genkendeligt for andre. Tak.